I dag skal vi have om kongruens og ligedannethed i GeoGebra. Og I kender det allerede fra, at vi har lavet det i hånden, men nu skal vi altså lære, hvordan man kunne gøre det på computeren. Så læringsmålene, der er skrevet op, det er disse. Jeg kan lave figurer i GeoGebra, jeg kan spejle figurer i GeoGebra, og jeg kan lave kongruente og ligedannede figurer i GeoGebra. Så vi starter op med at åbne vores GeoGebra-ark her, og så kan vi fjerne akserne og sætte tern på i stedet for. Og så kan vi starte ud ellers med at lave et polygon. Sådan her, så fik vi lavet en trekant. Nu vil vi finde vinklerne, og der kan man bruge den her knap herop, sådan der, og så skal klikke hen til at finde hver enkelt vinkel i vores polygon. Sådan her, så kan vi se, at det var en retvinklet trekant, vi fik lavet. Vi vil også gerne finde sidelængderne, for dem skal vi bruge senere, når vi skal se, om det er kongruente figurer, vi får lavet. Så det gør man ved at bruge den, der hedder længde heroppe, og så trykke på hver enkelt side, så kommer der hen, hvad sidelængden er. Sådan der. Nu kan vi prøve at spejle figuren i en linje. Så allerførst laver vi et linjestykke. Kan vi lave herovre. Og så skal vi spejle hver linje i den her linje. Så det kan vi gøre med at vælge den her funktion, der hedder spejl i linje. Så vi trykker først på den ene linje, og så på den linje, det skal spejles i, og så får vi den over på den anden side. Og det samme gør vi med alle tre. Sådan her. Så kommer der fint til at stå, hvad sidelængderne er, men vi må heller lige finde vinklerne, så på samme måde som før går vi herop og vælger, at vi vil finde vinkler. Sådan, så fik vi sat vinklerne på, og vi kan altså se, at vinklerne er det samme som ved vores oprindelige figurer. Dermed er det en kongruent figur, vi har fået lavet. Så kan vi også forsøge at lave lave ligedannede figurer. For de her to, de er kongruente, så vil vi lave en ligedannet. Og det kan man gøre ved at bruge den her funktion, der hedder zoom objekt om punkt. Og den skriver fint, at man skal klikke på det objekt, som skal forstørres, og så klikke på det punkt, det skal forstørres ud fra, og angive forstørrelsesfaktoren. Så vi kan fx sige, at den her sidelængde, den skal forstørres, så skal vi vælge et punkt. Jeg vælger at sige, at det kan være fint ved det e-punkt, vi har hernede. Så spørger den, hvor meget det skal forstørres. Jeg synes, det skal være dobbelt så stort, så jeg skriver 2. Man kunne også skrive 4 eller 0,2, hvis det er det, man vil have. Så skal jeg lige have zoomet lidt ud. For at se, hvor vores streg kommer til at være. Den kommer til at ligge herovre, sådan der. Så det var altså ved den ene streg, vi har gjort det, så skal vi også lige gøre det ved de andre sidelængder. Så trykker jeg igen der, og på det punkt, vi vil have, og så vil vi gerne have den til at være 2. Og lige så med den sidste. Så fik vi altså en ny figur op, og nu kan vi se, at sidelængderne er ikke de samme som ved den oprindelige figur. Her står der 10, og ved den anden står der 5, så den er altså blevet dobbelt så stor, som vi gerne vil have. Nu kan vi så finde vinklerne, for at se, om det overhovedet er samme figur, vi har fået frem. Sådan, så kom vinklerne på, og vi kan se, at det er altså samme vinkler, men sidelængderne er noget andet. Dermed er det en ligedannet figur. Så hvis vi går tilbage til læringsmålene, så kan vi sige, at nu har vi forsøgt at lave det hele i GeoGebra, så jeg kan lave figurer i GeoGebra, jeg kan spejle figurer i GeoGebra, og jeg kan lave kongruente og ligedannede figurer i GeoGebra. Så derfor til næste gang vil jeg gerne have, at I sidder og arbejder med det her derhjemme i GeoGebra, og så samler vi nemlig op på det næste gang, hvor vi også skal lave nogle andre figurer herinde. Vi ses!